de to stærke cykelnavne. Matti Breschel og Jakob Fuglsang. Der kommer farne der. Matti Breschel eller Jakob Fuglsang. Hvem skal blive af dem? Matti Breschel eller Jakob Fuglsang. Det er Matti Breschel, der vinder etappen. Her er Vejle foran Jakob Fuglsang. Og det betyder altså dermed Matti Breschel er den rytter i løbens historie, der har vundet flest gange. Her kommer så også Martin Mortensen. Nej, det er det ikke. Nej, det er en rytter, der er fortsat. Jo. 57. Rytter nummer 57 var det. Det var Joost van Leijen. Joost van Leijen fra Vakansolé, der bliver 3'er.